Ikke Mensa, 19 år, fra 2002, spiller i OB. Hvem er den bedste danske spiller fra din årgang? Mohamed Darami. Hvad er dit yndlingshold? West Ham. Hvad er dit mål i den her sæson? Det er at få mere spilletid. Hvilken spiller minder du om? Jeg vil gerne minde om Lewandowski i hvert fald. Sidste ting, du hørte på Spotify? Det må være noget Drake. Hvem er dit idol? Det er Thierry Henry. Sjoveste medspiller, du har haft? Det må nok være en Kasper Høgh. Hvad er din livret? Sushi. Hvilken spiller er den bedste, du har spillet imod? Spillet imod? Rasmus Falk, tror jeg. Hvad er det største øjeblik i din karriere? I dag. Spil mod FCK. Spil fra start af. 100% det største, jeg har prøvet. Tusind tak.